Jeg var på date i går. Okay. Ved du hvad hun sagde? Nej. Hun sagde: tag bukserne af. Hej med dig. Hey homie, hvad så der? Yo, hvad så? Hvordan går det? Jamen det går sgu meget godt egentlig. Jeg har begyndt at date en sød pige. Sådan, den er god stil. Hvordan ser hun ud? Hun har langt lyst hår og fregner. Hendes øjne skinner smuk som diamanter. Hun lyder sgu da meget lækker. Du har en kæmpe røv. Tusind tak. Gider du ikke godt skride? Jeg har set en rettinere mand. Kæft din lille møgung! Hvad skulle det være her? Fik mig en øl, ellers står jeg flink flaks. Yes! Jamen så vil jeg beskynde mig at finde en øl til dig. Vær snartig her. Øl! Øl! Og mere øl! Skål! Du skal have tusind tak, fordi du gad at se med på den her video. Det var noget lidt anderledes, end hvad jeg egentlig plejer at lave. Og jeg tror, jeg har brugt, 3-4 timer på at filme og optage, og nu skal jeg til at redigere og sådan noget der. Så det vil betyde utrolig meget for mig, hvis du lige gider at smide et like på videoen. Og så hvis der er stemning for det, jamen så laver jeg da 100% sikkert en toer. Men tusind tak, fordi du gad at se med. Forbind og have det godt.